Bro, it's your boy. Hvad sker der alle sammen? Mit navn det er selvfølgelig Magnus. Vi starter vloggen ud sent i dag. Jeg er lige nu på vej over, eller lige nu der er derhjemme og pakker. Lige om lidt der skal jeg over i en springhal, for du ved bare chill og hygge lidt. Så ja. Ja. Yeah. Fucking lort det vejr, mand. My grandpa was a very odd fellow, you know? You're the real oddball! F-hallen. Right here, my nigga. Hvor det sidder der, Cecilia? En skumgrav. Wow. Du filmer ikke, vel? Nej. Filmer du? Ja. Du filmer ikke. Ej. Film noget pænt. Mette, hun var nede med det, så er alle sammen, det var nede med det. Skyt! Så er det videre. Det er det med bløde, jeg trommer lige nu her, mand. Hey! Kommer der lige en dobbelt forlænder med kamera i hånden? Er der bare slukket lys herinde, eller hvad sker der? Wow! What? Prøv lige at tjekke det her sted ud, mand. Wow. Nå, men ja, okay. Men vi er sådan set ved at pakke sammen lige nu, fordi vi skal til at hjemme af. Klokken den er 9. Det var 3 timer, og jeg bare hoppe rundt. Det føles som om at være en eller anden time, fordi man har det så sjovt. Ja, det var for sjovt. Ej, det var for sjovt! Jeg er også sådan nødt til farvel. Farvel. Må jeg også være med? Hej, venner! God, oh my god! Vi ses, Pernille. Ja, ja, ja. Yes, I'm coming i morgen.